Ja, vi vil prøve med en lille filmsekvens her at fortælle, hvad det er for nogle problemstillinger, vi ser i den nye plan, som er kommet for hele Nordhavn. Vi står her nede ved Horsens Sejlklub, lige foran vores servicebygning, som vi har heroppe på venstre hånd. Her, hvor jeg står nu, der er det tænkt, at der skal gå en vej igennem. Den skal gå igennem det her areal, lige op ved siden af legepladsen der. Så går vi lige herover. Det plads, der er her til højre for mig, det vil være en del af vejen. Den græsplæne, vi har herovre, det vil være til enkelte parkeringspladser. Men græsareal, det bliver i hvert fald nedlagt, det bliver til parkeringspladser og vej. På det her grønareal, det er et område, vi normalt bruger til at stille et stort telt op. Sådan et stævnetelt, hvor man kan mødes, og man lige kan springe ind, hvis man er på land, og det bliver regnvejr. Så er det på den her plads. Men det bliver jo altså også fjernet. Her har vi legepladsen, som igennem flere perioder inden for de sidste 4 år er blevet sagt, at for havnens udvikling, så skulle det være noget større. Men det kommer til at ligge på en rundkørsel her, fordi der bliver parkeringsplads her, og der bliver jo vej her, hvor jeg står. Der bliver vej heroppe på den måde. Vejen vil dreje rundt her 90 grader op til hjørnet af vores servicebygning. Og der vil vejen så gå rundt og vil fange den bro derude, som vil blive en dæmning eller en vej ud til en ø, som man påtænker skal være ude ved det bagerste stakadeværk. I kan se derude, der siger man, at man skal have et større øareal, som kan bruges til eksempelvis roklubber, kajak og hvad det ellers vil være af maritim aktivitet. Det vil sige, at vores flagmast her, den skal vi jo have fundet en anden placering til. Og hvis vi går lidt ind på plænen her, så går jeg lige over til der, hvor skellet er fra et offentligt areal til et areal, som er sejlklubsrelateret. Heroppe, der har vi jo så vores servicebygning, og bagkanten af den på græsset her, det bliver der, hvor skellet er mellem offentlig vej og ungdomsafdelingen. Hvis vi drejer rundt her til højre, så har vi vores ungdomsafdeling der, vi har hele vores jolleplads. Vi har en grillhytte der, og herude foran os, der kan vi se den bro, som er planen, der skal blive til en forbindelsesvej. Det her område, det er der, hvor jollerne og de små optimister og purker på 8 og 9 år, de sætter deres optimister i. Det er vigtigt her, at der, hvor man lærer de unge mennesker at sejle, at det er rimelig smult vand. Forstå, det er ikke de store bølger, de bliver smidt ud i. De kan kravle ned i båden, uden at de bliver smidt af, og de kan lige så stille liste ud. Når de er helt små, så kan de ligge og sejle her frem og tilbage ind i det, vi kalder kravlegården. Og når de så bliver lidt mere fortrolige med det, så går de ud til den grønne kyst der, og så kan man komme ud i fjorden den vej. Her står vi foran Horsens Roklub, som er naboen mod nord fra vores ungdomsafdeling. Det er her, at den kanal, som har været omtalt, en 24-25 meter bred kanal, skal være. Den starter cirka lige her midt i porten der, til højre af de 2 porte. Der kommer kanten til kanalen, og til venstre for det punkt, der er der en 6 meter, der skal være offentlig promenade. Og derefter, der går det så ind og bliver en del af vores ungdomsafdeling. Jeg går lige frem her, så vil jeg lige vise, hvor langt det er over, og hvor bred den kanal bliver. Det betyder så også, at klubhuset her, Roklubbens klubhus, de 3 huse der, de forsvinder jo. Og det gør kajakklubben også, som er her til højre. Der er det meningen, der skal bygges et 6-etagers hus lige op til lange linjebebyggelsen bagved. Nu går vi så, har ungdomsafdelingen her og vender os og går mod vest. Herhen ved kæden, det er der, hvor arealet for ungdomsafdelingen stopper. Og så går vi over på det, der bliver omtalt som grusarealet. Det er også omtalt som vinterplads i nogle sammenhæng. Her,
Men i den nye plan, der skal det her være det, der hedder stævnepladsen. Og det vil jeg lige prøve at fortælle lidt om, hvordan det er. Det her, det er jo så det, vi kalder stævnepladsen. Og nu går vi langsomt ned mod det sted, hvor bebyggelsen starter. Altså lige nu har vi jo haft samtlige 8.250 kvadratmeter her, som vi har brugt som vinteropbevaring til vores både. Om sommeren har vi brugt det til stævner, hvor man har kunne bo i campingvogn, man har kunne have biler til at holde her. Og det har også til stævner været meget brugt. Men det er jo en plads, som hvis man ellers havde det, så kunne man bruge den til mange ting om sommeren. Man kunne bruge den til bagagerumsalg, eller cirkusplads, eller foodmarked, eller et sted, hvor man startede en stor idrætsgren, så kunne man samle sig og cykle, eller hvad pokker man kunne. Der kunne være autocamper, som kunne holde her hele sommeren, kunne holde lige op til kanalen, der kommer her. Det kunne være et rum, som kunne bruges til byens borgere, og som alle i byen og i kommunen kunne have stor glæde af. Men planen nu er, at man vil bygge til cirka her, og man så hele vejen ned til Nyboderhus, som er dernede, og så op til kanalen, som er lige heroppe på den her side vejen. Hvor vi står nu, det er jo indkørslen til ungdomsafdelingen heroppe og til vores klubhus dernede. Hvis den der plan kommer igennem, så vil det være sådan, at al trafik til stævner, det skal foregå her. Det vil sige, at man skal køre op her, og man skal finde en parkeringsplads, så vi vender tilbage til, hvordan det kommer til at fungere. Det er også her, at når stævnen det er slut, så skal man stå og pakke alle sine både. Man skal lægge både på tag. Det vil være heroppe, at man skal gøre det. Og det er også her, man skal køre ud. Det vil blive et knudepunkt, lige hvor man førhen har kunnet køre rundt omkring ved Nyboder igen. Her står vi så ved det, vi kalder vinterpladsen eller stævnepladsen. Og hvis vi kigger ned langs Nyboders hus her, så cirka dernede, hvor knasten den går ud, der har man derfra og resten af vejen, og det vil sige cirka et areal på 3.200 kvadratmeter, det bliver fjernet og skal bruges til bebyggelsen. Dernede fra og så heroppe af, der har man så planlagt, at man skal lave parkeringsplads. Og der vil man forsøge at lave parkeringsplads til 500 biler. Hvis vi nu siger, at det var 450 biler, så svarer det til 9.000 kvadratmeter. Man siger, at en parkeringsplads, den tager med tilkørselsveje og hvad det ellers skal bruges, 21 kvadratmeter per parkeringsplads. Det kan vi jo tydeligt se, at så mange kvadratmeter er der ikke dernede fra, og så op til, hvor arealet går, det er lidt nedad her i forhold til masteskuret, vi har deroppe. Så der har kommunen sagt, at der vil de lægge et dæk ind. Det vil sige, at det areal, vi er på her, det er et areal, der vil blive hævet en 70-80 cm på grund af højvandssikring. Og deroppe, der skal det så ligge, altså som plan deroppe, der skal der være et plateau. Og under det plateau, der skal der så være en parkeringskælder. Så man har parkeringskælder selvfølgelig i kælderen, men så har man også mulighed for at parkere ovenpå. Det vil sige, at når man kommer kørende her og skal køres i kælderen, så kører man altså op på det her plateau, og så kører man 3,5 meter ned i grunden her, og der har man så en kæmpe parkeringskælder, som skulle kunne tage, lad os sige, 450 biler. De biler, som der kommer til stævner her, de vil normalt ikke kunne køre ned i kælder, fordi at normalt så er der jo kun, altså mange af bilerne, de kommer med enten med en jolle på taget, eller så kommer de med en campingvogn eller noget andet. De er nødt til at køre ind på plateauet. Og plateauet, jeg ved ikke lige hvilken bund der skal være på det, men hvis du siger, at det er noget asfalt eller sådan et eller andet, så kan man jo kun parkere campingvognen, og man kan sige, villatelte og alt muligt andet og fortælle til campingvognen, det kan nok blive lidt et problem at få sat fast over på det plateau. Men det er den vej her, man kører ind, og det er også den vej, man kører ud. Det vil sige, at på det plateau her, det er også der, hvor man læser joller, både af og på bilerne, og det er her, hvor man også kommer ud med campingvogne og det hele, hvorimod man tidligere har kunne køre rundt om hele Nyboder, så det ligesom var en logistikmæssig fordel ved, at når man er pakket, så kørte man frem på pladsen.
Nu skal man altså køre tilbage, så det bliver noget af et moras, hvis den her plan går i orden. Og har altså også meget svært ved at se, hvordan alle de parkeringspladser de kan blive på den forholdsvis lille plads, der er tilbage. Det vil sige, her hvor jeg står nu, der har vi jo x antal meter ned til det 5. hus hernede i Nyboder. Så har vi næsten helt op til masteskuret, som er derovre. Og så har vi herfra og ned til grillhytten. Og så over til kanalen. Det bliver samlet et areal på 7.500 kvadratmeter. Det skal man altså lige holde op imod, at tidligere har vi haft 16.000 kvadratmeter, som vi kunne bruge til storstævner. Og fordi at der er arealer, der forsvinder, det er selvfølgelig fordi i starten af den her lille sekvens, der bliver taget en masse kvadratmeter til vejen, der skal gå ud. Der bliver taget alle de kvadratmeter, der ligger over, som vi har kunne bruge over ved roklubben og kajakklubben. Og så tager man jo 3.200 kvadratmeter til bebyggelse hernede på stævnepladsen hernede bagved. Så vi bliver presset for syd, alt det der kan lade sig gøre. Vi bliver presset på nord på grund af kanalen, og vi bliver presset fra vest på grund af bebyggelse. Det ser ikke lyst ud. Vi bliver et sted, vi kan presse hen. Det er ude i havnebassinet, og det er nok også det, der havner med.